Det her, det er noget af det, vi plejer godt at kunne lide. Vi skal ud mod et hold, som gerne vil spille bold. Okay? Det skal være en gevinst for os. Og vi er bedre boldspillere. Vi er fysisk stærkere. Nu skal vi bevise det. Det gælder helt basalt om at vinde hver enkelt lille centimeter på banen. Sin direkte duel. Masser af lyd på. Forklar, fortæl, hvad der sker. Skal han rykke til højre? Det kan godt være, man siger, det burde han selv vide. Nej, fortæl ham, han skal rykke til højre. Fortæl, når vi går med i presset. Hjælp hinanden. Kvalitet på fra start af. Det er ønskerne. Skidt. Første halvleg. Alle aftaler, uden undtagelse, er der overhovedet ikke løbet op til. Pisse godt. Første 15 minutter. Bam, bam, vi er på. Er det energi? Bam, bam, bam. Er der nogen, der gider bare lige kort at ridse op for mig, hvad det er, vi har trænet? Hvad det var, vi brokkede os over, da vi så anholdet i går? Spil på kørende, mand! Jeg brækker mig at se på det! Spil nu ned bag den kæde! Og så løb! I løber kraftedme rundt og spiller! Hvad er jeres spil? Og forklar mig røv på det ene og på det andet! Tag dig ansvar! Nu har vi den her halvleg til at komme ud. Prøv at høre her. Hvis Ellie kommer imod og drejer ud af, så skal den slås ud af, og den lander ikke ind i feltet. Mads, den lander ikke ind i feltet. Stokke, den lander ud af. Okay? Asser og B, I kommer til at løbe nu. Sådan her, hele tiden. Og gør I ikke det, så sidder I ude hos mig. Jeg vil se jer vinde alle jeres nærkampe. Baks! Hvad var reglen? Ikke 2 baks afsted samtidig. Nu kigger man over og siger, er han hjemme? Eller er han afsted? Er han afsted? Så kunne det godt være, at jeg godt kunne tænke mig at komme afsted. Men jeg siger nej! Jeg stiller mig ind ved siden af min midterforsvar. Helt ærligt, venner. Der er Øst, der kæmper en lille bitte smule derinde. Det er alle hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Alt det, vi har snakket om, de 3 på midten. Lukker vi med op. Laver et kæmpe hul ned bag. Spiller vi bare en blød bold. Mikkel og Lundberg, I bliver plukket ud fra midten. Sådan her. Bam, bam, bam. Og Plejekrup, som er klart deres bedste spiller, han løber derinde og hygger og bum, og laver lækkerier. Vi er fløjet væk fra midten. Ellie, op foran. Pas på, du kommer ind. Du står herinde. Ikke? Vi har snakket om, kom derind i løb. Ind foran keeperen. Det, altså, når vi har indlæggene, så skal du skal komme derind. Altså, ved at køre med over. Ikke? Du skal komme i løbet derind. Du må ikke stå derinde. Okay? Øst, fortsæt op med at kæmpe. Ikke? Og hælde bolden ned omkring dig. Du kommer op og vinder meget op. Ellie ind omkring ham. Og så skal vi ind her og starte på kassen. Prøv at høre her. Det første kvarter var vi ganske glimrende. Det skal vi tilbage til. Og vi skal have nogle skud på kassen. Nu skal det her. Der skal mere end mirakler til at vinde det her. Men hvis I vil det, så kan du ud og gøre det nu. Nå, kom nu på, sæt mig ikke. 5-7 minutter. Så begynder jeg at reagere derude. Hvis der ikke er en total ændring. Og jeg mener total ændring. Der sidder nogle drenge derude, der gerne vil. Og der er ikke en her, der kan tillade sig at vrikke med øjenbrynet og blive flået ud. Der
Der skal eddermame vendes om noget kvalitet nu. For det her, det er ikke topholdværdigt. Vær sød at få noget væske og gå ud med det samme for gang i benene.